og vi havde kun vores mor, og vi havde hver vores far. Vi var fire søstre med fire fædre, og min mor var ikke gift med nogen af dem. Så da jeg blev født som nummer tre pige, der kunne min mor ikke have flere. Hun boede hjemme hos sin mor og far med to piger i forvejen, uden nogen mand. Så jeg skulle bortadopteres, så da jeg blev født, så min mor mig ikke, jeg blev bortadopteret. Men så var det, da hun så sine to andre piger, da hun kom hjem fra hospitalet, så oplevede hun lige pludselig det der med, at hun havde givet et barn væk. Så hun tog ind på det, der hedder Mødrehjælpen, for at finde ud af, hvor jeg var henne. Og jeg var kommet på et børnehjem, og der fik hun mig over på et børnehjem, ikke ret langt fra, hvor hun boede. Og så passede hun mig hver dag, indtil hun fik en lejlighed, og så kom jeg hjem efter et halvt år. Og der var jeg var et halvt år, da min mor fik mig hjem. Og min mor og min mormor, for vi havde ikke nogen far jo, de forkælede mig i den grad, fordi at de havde så dårlig samvittighed over, at de var ved at give mig væk. Så jeg blev sådan en lille, fuldstændig hysterisk unge, der bare styrede mine andre søskende. Men jeg var glad, men jeg var meget krævende og har fået at vide i en tidlig alder, at jeg skulle bortadopteres og har brugt det meget og sådan. Så da jeg så blev de her 13 år, så begyndte jeg at få det en dag, synes jeg sådan her, begyndte jeg at få det rigtig dårligt med mig selv. Jeg sad sammen med nogle venner, og jeg begyndte sådan at gå ind i mig selv og havde det rigtig grimt med mig selv og følte, der var ikke nogen, der kunne lide mig, jeg kunne ikke, lige pludselig kunne jeg ikke være til. Jeg havde ondt. Så gik jeg hjem og lagde mig hjemme hos min mor og min mormor under dynen. Og der blev jeg, og efter som voksen, når jeg sådan ser tilbage, så var det en depression med følgende, psykose. Hvor jeg havde faktisk været udsat for seksuelle overgreb af min venindes far. Og det var på den tid var jeg sikker på, når jeg ser tilbage, at det var det, jeg lå ligesom og lukkede ned hjemme i min seng, at der ikke nogen, der måtte opdage det, der var ikke nogen, der måtte vide det, så jeg snakkede ikke med nogen om det. Dengang der fik jeg ikke medicin eller noget som teenager, så kunne jeg vågne op en morgen, kling! Så var jeg frisk igen, ja, nu skal jeg i skole, og nu skal jeg ud og ride, og nu skal jeg alt muligt. Og så gik der måske nogle måneder, så fik jeg en depression igen, og så var det gjorde så ondt, jeg kunne ikke leve, jeg tog ingenting. Sådan har min teenageår gået, og det blev til, at jeg gik ud i starten af 9. klasse, fordi jeg tog ikke eksamenerne, jeg fik en depression igen. Og der var ikke nogen, hverken lærer eller min mor og min mormor, der kunne finde ud af, de snakkede ikke om, at jeg skulle hjælpes. De sagde bare, at nu har vi egentlig fået det sådan igen, og lad hende bare ligge. Så gik jeg så ud af skolen så tidligt, jeg havde ikke nogen uddannelse eller nogen ting. Så har jeg så haft arbejde. Jeg var 3,5 år i en vuggestue som pædagog med hjælper, fordi jeg rigtig, rigtig gerne ville være pædagog. Det var mit højeste ønske. Så da jeg var 21 år og stadig arbejdede i den her vuggestue, så fik jeg en mani. Og det vil sige, sådan som jeg ser tilbage på det, der var det, alt det jeg havde gemt på i rygsækken, det kom simpelthen ud med et brag. Så bliver jeg tosset, og så bliver jeg vred, og så vil jeg slå den her mand ihjel med en kniv, uden at blinke med øjnene. Og så sov jeg ikke i 14 dage, og i 14 nætter sov jeg ikke. Jeg brugte alle vores penge, jeg løb hjemmefra, jeg havde et barn på 3 år på det tidspunkt. Jeg løb hjemmefra, indtil min mor og min onkel efter 14 dage fik fat i mig, så kom der en læge. Og han kunne godt se, at det var helt galt med mig, så jeg skulle på Nordvang. Og jeg tænkte, nå, det er sgu da fint nok at komme på hospitalet. De har jo dejlige senge og dyner og sådan noget. Så jeg kom dansende ned ad trapperne. Første gang, jeg havde en mani, der kom jeg dansende ned. Og der kom en ambulance og skulle hente mig.
Og de der unge ambulancechauffører, de synes godt nok, det var sgu lidt underligt. De troede, de skulle komme med borgere og alting, og jeg kom dansende. Så kom jeg på lukket afdeling på Nordvang. Og der må jeg sige, når jeg ser tilbage på det, jeg har aldrig i mit liv haft det så sjovt som dengang. Jeg havde jo en mani, så jeg var jo vanvittig, altså. Jeg synes, det var så sjovt, og det boblede, og alt åbnede sig for mig. Lige pludselig kunne jeg male og tegne og lave collager og forstå engelsk og alt. Det var ligesom om, man siger, hvis man har levet sådan her, så åbnede det sig bare helt vanvittigt på en. Efterfølgende har jeg haft så mange manier og depressioner. Jeg fik Litarex allerede i 1982 og antidepressivt. Jeg har haft gentagne indlæggelser. Jeg har haft så mange psykoser og vanvid. Og det der så skete i 1992, jeg havde truffet en mand, som jeg blev gift med, og var gift med i 9 år, og han sagde til mig, man har ikke nogen depressioner og manier, hvis der ikke er et eller andet, der er sket med en. Og jeg havde stadigvæk ikke snakket om overgreb, og min mors alkoholisme, og alle de her ting havde jeg holdt for mig selv. Så efter en indlæggelse, så fik Gentofte Hospital mig til at komme på Stolpegården, hvor jeg så gik i en incestgruppe med 7 andre piger, hvor jeg for første gang åbnede min mund om, hvad det var, der var hent mig. Og da de så fortalte mig på Stolpegården, at jeg havde reageret normalt på fuldstændig unormale hændelser i min barndom, så tænkte jeg, så er jeg sgu ikke mand jo depressiv alligevel, så er det jo, fordi de her ting er sket mig, så er jeg ikke mere depressiv. Og jeg arbejdede, og jeg havde taget 9. og 10. klasse imellem indlæggelserne. Jeg havde taget 10. klasse 2 gange, fordi så blev jeg syg, så var jeg rask, så var jeg syg, og så var jeg rask. Så ville jeg, da jeg havde en rigtig god periode, synes jeg selv, så ville jeg være pædagog. Og jeg skrev en levnedsbeskrivelse. Og jeg skrev faktisk, at jeg havde arbejdet i en vuggestue i 3,5 år, og jeg havde været på fabrik i 6,5 år. Jeg havde arbejdet med mig selv på Stolpegården. Jeg havde været udsat for de her ting. Jeg havde fået en diagnose, maniodepressiv. Men nu har jeg arbejdet med mig selv, og nu er jeg i stand til at hjælpe andre mennesker. Det var det, jeg skrev i levnedsbeskrivelsen, og jeg blev optaget. Wow, jeg var så stolt simpelthen. Og jeg startede i 1994 på pædagogseminaret i Gladsaxe, der lå den dengang. Og det var jo simpelthen min drøm, og tænkte, yes, hold nu kæft. Men så gik der altså ikke ret lang tid, og jeg synes, jeg havde kæmpet så mange år frem og tilbage på indlæggelser. Og så fik jeg det rigtig, rigtig dårligt med mig selv i løbet af desværre kun nogle måneder på pædagogseminaret. Og der sagde jeg stop dengang. Nu havde jeg prøvet så mange gange, så søgte jeg simpelthen pensionen og fik den i løbet af 9 måneder. Men så har jeg gentaget, hver gang jeg er kommet op. Jeg føler selv, at jeg har været sådan en kogprop. Bum, jeg hopper op hver gang og klarer livet fantastisk godt, og så kan jeg bare ikke mere. Eller også har jeg røget indlæggelse. Sådan har mit liv simpelthen været, og jeg er så rasende over, når jeg tænker på det, at jeg ikke fik den her uddannelse, og jeg ikke fik de der 3 børn. Jeg fik en, og jeg har også et barnebarn, som jeg er utrolig lykkelig for. Det som jeg nu, jeg synes, hospitalet har været med til at hjælpe mig rigtig, rigtig meget. Men de har også gjort et kæmpe overgreb på mig, synes jeg selv, og det vil jeg egentlig gerne fortælle om det overgreb, som det hospital gjorde. Jeg blev indlagt, det var i det i 2011 her, eller var det 10, det kan jeg ikke huske. Men jeg blev indlagt med en depression, og der var kommet en ny psykiater, jeg havde ellers kendt den anden længe. Og den her psykiater forklarede mig, at når man havde en depression, skulle man ligge lavt i lithium,
og jeg har altid skulle ligge højt. Så siger jeg til hende, det passer ikke. Jeg skal ligge højt. Nej, når man har en depression, skal man ligge lavt. Når man har en mani, skal man ligge højt. Det passer ikke. Men jeg gider ikke at diskutere med dig lige i øjeblikket med det der. Så må vi lægge, så må jeg tage nogen af medicinen væk, så jeg lå lavt. Og jeg fik det bare dårligere og dårligere og dårligere. Og så på et tidspunkt, så vil jeg sammen med min kæreste og en sygeplejerske, der vil jeg gå ind og sige, at det her, det kan ikke passe. Jeg skal stige i litium, for jeg har det simpelthen så rædselsfuldt. Jeg havde selvmordstanker, jeg kunne ikke være til, jeg ville ikke være til, jeg turde ikke at være nogen sted i den her verden. Det gik jeg ind og fortalte, det sagde hun, og det var så desværre en ung lille lægevikar, der var til det her møde. Og jeg sagde til hende, jeg skal stige i antidepressiv, for jeg ligger for lavt, og jeg har det bare så dårligt. Ja, men det kan vi ikke lige gøre, fordi din læge, hun er på ferie. Så gjorde jeg den her. Nu kan det ikke kraftedme være nok, og så knaldede jeg simpelthen hånden ned i bordet. Og så gik jeg ud af lokalet, og så gik jeg ned i den anden ende, og min kæreste og den anden sygeplejerske var med til det møde. Jeg gik ned i den anden ende og ind i et computerrum og sagde til mig selv, slap af, slap af. Så kom hende der, den lille læge der, efter 5 minutter, sammen med en anden sygeplejerske og sagde til mig, vi var vist ikke færdige med vores samtale, det var vist ikke konstruktivt nok. Konstruktiv, sagde jeg nej. Det var den ikke. Nej, sagde hun så, for du vil slå mig. Slå dig, sagde jeg så. Så du ikke, at jeg knaldede hånden ned i bordet og gik ud af lokalet? Og så sagde jeg til hende, og det kunne hun nemlig ikke snuppe, mens jeg pegede på hende. Ved du hvad, hvis jeg vil slå dig, det kommer. Står helt på din egen regning, sagde jeg til hende. Og så gik hun ud af lokalet. Hun ville ikke snakke med mig mere. Så gik jeg ud af lokalet. Så gik jeg ned ad gangen, satte mig ud på sådan en terrasse, der var, og tændte mig en cigaret. 2 minutter efter, så stod der 8 mand foran mig, og ville have mig på lukket afdeling. Og jeg var rasende, jeg kunne ikke gøre en skid, der var 8 mand. Og jeg så i øjenkrogen, at der var også en seng med bælte med, du, hvis jeg ikke havde makket ret. Jeg kan godt love det for, at de tog mig. Og de løb ned ad trapperne med mig, og så kastede de mig ind i værelset på lukket afdeling. Og tænk så en gang, jeg fik 3 dage tilbageholdt. 3 dage, 4 dage før jul. Det var så, og det glædede jeg jo selvfølgelig over. Så den læge, der var på den her lukkede afdeling, han sagde, at vi skal tage nogle blodprøver og sådan noget der på det der lithium. Og så 2 dage efter, jeg var der i 3 dage, 2 dage efter, så kom han og sagde til mig, ved du hvad, du ligger jo alt for lavt. Nå, ligger jeg alt for lavt? Det var da utroligt. Ja, du skal da stige. Og så sagde han, og du skal ikke tilbage på den der åbne afdeling. Efter de her 3 dage, hvor du er fast tilbageholdt, der skal du udskrives. Der er ikke en skide vej, du skal bare stige til det der lektier. Så gik jeg op på den der åbne afdeling der, på 3. dag, hvor jeg skulle udskrives. Så gik jeg ind til personalet og åbnede døren, så sagde jeg, kan I have en rigtig god jule? Bum, der så det fuldstændig ud, og jeg orkede ikke at klage, fordi det var lige før jul, og jeg havde fået det bedre. Det var faktisk sådan, at de havde kylet mig ind på det værelse der. Så kom min kæreste lidt senere, som havde været med til det der. Han var så rasende, så han ringede til politiet for at sige, at de kunne komme og hente mig ud af det der. Men de er jo lærerne, der bestemmer. Jeg blev tvang tilbageholdt, og hvis jeg ikke var gået med, så var jeg blevet lagt ned i den seng med bælte, og jeg har aldrig nogensinde ligget i bælte. Det, som jeg så igennem hele den her rædselsfulde historie, der har jeg hver gang jeg er kommet op, så har jeg trods alt været så pissehammerende heldig over, at jeg har mødt de rigtige mennesker på de rigtige tidspunkter i mit liv. Jeg har mødt den bedste mand, der overhovedet findes. Der er desværre fået en hjerneblødning i dag, og som jeg er nødt til at være for nu. Han har været der for mig, og han har været så fantastisk. Jeg har mødt psykologer og fantastiske mennesker, som virkelig
har formået at trænge ind og få mig til at blive nogenlunde normal i alt det her kaos. Og jeg lever stadigvæk, jeg har en god psykiater, jeg har en god psykoterapeut, og jeg har en dejlig støttekontaktperson, som hjælper mig med at fortælle mig, at selvom jeg har den der grimme følelse af depressiv og offerrolle og alle de her ting, som stadigvæk kan poppe op, så er det ikke forbudt at være mig, som jeg er.